kender I det der, når man er over 15, sådan, hvad man må det der. Og så dem der under 15, de sådan, vil have en, fordi man er over 15, for at få det der. Modenhed. De kan godt lide dem der er ældre, fordi at de er mere moden, og de kan måske noget mere i sengen eller sådan noget. I hvert fald meget. Dem under 15, de er meget sådan sexualiseret faktisk, synes jeg. Specielt de små piger, de var sådan ivrige efter at være sammen med en. Og så bagefter, så går de hen og laver det nummer. Og melder en for pædofili. Skandale, altså for samfundet, altså. Og det er politiet og forældrene, de tillader, at de går hen og gør det. Jeg fatter det ikke. Fordi når man først har gjort det, først har gået ind til et forhold, og først har været sammen med dem i seng og alt det der. I've been Hvad? Ja, så I skal virkelig holde jer fra piger eller drenge under 15 år. Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag, jeg har fået... Det synes jeg er en rigtig god idé, for lige pludselig så har de det bare sådan der, og så kræver de erstatning og vil have dig bag trammer og vil ikke give liv fuldstændig. Godt. Ja, synes jeg også det er latterligt, at de melder helt uskyldige mennesker, fordi der er faktisk rigtig pædofile derude. Det passer hellere på dem, end at gå hen og så melde jeres ekskæreste lige om en brorvummer og sådan noget. Kom ud af det, sådan bare. Det er min holdning. Er det også det? Ja. Godt. Så vi Jag kan visa en värld, vacker, bländande, härlig. En helt ny värld ifrån ett annat perspektiv.